Hej, jeg er Erik. Jeg vil fortælle om et projekt. Vi starter nede ved fisken. Jeg vil fortælle om vækst i fokus. Jeg har været med på kursus, der var i 8 uger med anden kop. Vi har lavet en fisk her med vores kreative evner. Vi har lavet den med strik, som I kan se. Fisken her har et hoved, som symboliserer en masse tanker, idéer, vi har. Kroppen er, hvad vi egentlig har lyst til, og vi spiser og alt sådan noget. Når vi går ned til halen, så har vi fundet ud af, hvad for en vej vi gerne vil. Og det er det, jeg symboliserer her. Jeg synes jo, at det hedder det. Så det her, der skal man være med til at støtte og lave nogle ting. Ligesom med en blomst, hvor man først planter en frø, og så får den til at udvikle sig. Og jo mere man passer og plejer den, så får man også en smuk blomst ud af den. Nu kan I se, nu ligger jeg i en guldår her. Dejligt. Det betyder, at den kursus, jeg har været på, der er jeg virkelig rykket. Jeg har fået så mange gode værktøjer, at jeg kan komme videre med mit liv. Jeg er så heldig, at jeg kom herned på et galleri, hvor vi har egentlig fået lov til at udstille vores ting. Og det var med til at løfte en og komme videre i systemet. Jeg er så også så heldig, at jeg er på vej til at blive fotograf igennem et kursus her, fordi jeg har lært at få sat ting i fokus. Og det har jeg fået igennem anden kop. Kort her til sidst, så vil jeg sige, at jeg har været med til et kursus. Jeg havde slet ikke noget forestilling om, hvad det ville bringe mig hen, fordi jeg har været med til så mange kursus gennem kommunen, at der ikke er rykket noget. Men jeg vil se her på daghøjskolen, der ser man ikke ned på folk, der modtager man folk.